salt air and the rust on your door. I never needed anything more, or whispers of are you sure? Never have I ever before. Så er jeg retur i min lænestol her i min stue. Og ja, efter en lille pause fra at optage videopodcast, men jeg er i gang igen, og jeg har masser at fortælle jer. Denne her episode bliver kort, det er i hvert fald meningen, og det er egentlig en update på den episode, der hedder En Makakel Sjæl. De hænger derovre, de grønne der, så jeg skal passe på, at jeg kommer til at sige en hel masse, jeg har sagt en gang. Men jeg vil lave en update om en makakel sjæl, fordi da jeg lavede episoden om en makakel sjæl, der var jeg i gang med det lyseblå her. Og det er egentlig bare det, jeg vil vise jer er blevet færdig og fortælle jer lidt om garnforbrug og hvordan det er blevet og noget med, hvordan jeg har gjort. Og så, jeg ved ikke om I kan se det her, nej det er lidt svært at få indstillet kameraet, så man kan se både mig og garn og så videre, men jeg har en hel masse med, fordi at, eller ja, som jeg vil vise jer, fordi at i tråd med, at jeg lavede det her, så bliver jeg jo inspireret og opmærksom på, hvor mange muligheder der er for at lave sådan et makakelsjæl, eller sjaler i det hele taget. Ja. For det er egentlig min erfaring, at, og min eller sådan kan jeg godt lide det med sjaler, fordi dem synes jeg, dem kan man egentlig strikke jo af lige præcis det garn, man synes. Selvfølgelig i forhold til opskriften skal der være en lille smule sammenhæng med strikkefastheden og tykkelsen af garnet, men i disse tider, hvor det er ret populært at bruge flere tråde sammen osv., så er der faktisk rigtig mange muligheder for at kombinere og enten lave i én tråd eller i flere tråde. Ja, jeg vil lige kort sige noget om det en makakel sjæl. Jeg fortæller ikke hele historien om, hvor det kommer fra, for der kan I jo gå ind og se den episode, der hedder En Makakel Sjæl. Der fortæller jeg jo om hele historien om, hvor det opstod, og hvor jeg har købt garnet, og hvordan designet blev til, og så videre. Så det bliver sådan mest strikketeknisk i dag. Så, en makakel sjæl. Det er jo det her grønne, smukke, smukke grønne farve, som jeg ikke har kunne finde nogen andre steder. Garn fra New Zealand, der består af, tror fordelingen er 75% merinoul og 25% possum. Og possum, det er jo det her lækre, bløde fra en pungrotte, et pungdyr på New Zealand, som er et skadedyr dernede, men hvor man så kan bruge pelsen og kombinere den med merinould. Det kan man ikke rigtig finde herhjemme i Danmark. Hvis jeg kunne, så ville jeg importere det. Der er et firma, ikke dem, der har lavet det her garn, men et andet, som producerer rigtig meget garn. Eller alle deres kvaliteter er faktisk med noget possum i. Og havde jeg uanede mængder af monies, så ville jeg importere det. Og så ville jeg have alt det, så jeg kunne tage det med ud, når jeg holder foredrag. Det gad jeg godt. For possum kombineret med merinoulden er simpelthen så lækkert og holdbart og blødt og varmt og alt i verden. Så. Men en makakelsjælet er jo strikket i rib. 3 ret og 2 rang. Og på bagsiden bliver det ligesom omvendt. Og det var det, jeg også snakkede om sidst. Måske skulle jeg bare have lavet det lige, så man ikke skulle sidde og bytte rundt på det. Det får jo også lidt en forside og en bagside. Men altså, det er sådan, det er. Det kan man ikke altid. Jeg skal lige se en gang. Jeg kunne lige sige noget. Det kan man ikke altid vide, hvordan eller hvorfor et design lige bliver, som det bliver. Sådan er det i hvert fald hos mig. En makakelsjælet er jo lavet sådan, at man starter heroppe i nakken. Altså det her, det er jo op for oven. Og der starter man med 7 masker op i nakken. Og så bliver der taget ud i starten og slutningen, og på begge sider af midtermasken, det vil sige 4 masker, bliver der taget ud på hver anden pind. Og så er det jo bare i gang og derudad, og så kan man dybest set lave det så stort eller så lille, man har lyst til. Og det var jo så det, der lige skete, fordi jeg havde noget garn liggende. Hvorfor havde jeg lige lyst til at lave det? Nå, det er også meget.
Jeg har haft noget liggende fra gepardgarn, som var til et helt andet projekt, og egentlig er jeg ret flov over, at det aldrig blev til noget. Jeg havde en mega god idé til nogle svætre, og noget, det skal nok være med at komme ind på, og derfor havde jeg en masse garn fra gepard liggende, og jeg fik aldrig gjort det færdigt. Jeg strikkede det meste, men der kom ikke nogen opskrift ud af det. Nå, men så kom der det her ud af det. Og det er egentlig fordi, jeg er jo sådan en, der er vild med økologi, så jeg kan godt lide, når tingene de er naturlige og rene og lækre. Og denne her, får I den lige op i kameraet her, det er det, der hedder, nu er det lige lidt et mast mærke, det er Cotton Wool 3 fra Gepard Garn. Ups. Og ja, det er 50% bomuld og 50% uld, og det er økologisk. Det jeg er vild med, altså der er noget med den der blanding af uld og bomuld, den kan jeg godt lide. Det er så blødt og lækkert. Og denne her cotton wool, der er ligesom, jeg ved sgu ikke om I kan se det, jo det tror jeg faktisk I kan, der er ligesom sådan en lille hvid tråd i, så det får sådan en lidt meleret effekt. Der er også en cotton wool 5, den er også noget tykkere, så man skal ikke bruge 5'eren, men der kan man rigtig se tråden. Og lige præcis det, at den ikke bare er ensfarvet, men har den der lille hvide tråd i, det gør noget ved det. Det gør det sådan lidt mere levende, så det ikke sådan bliver så... Ja, det gør det bare mere levende. Det er ret vildt med. Så jeg havde en hel masse garn liggende af det, og så tænkte jeg, det skal jeg. Og så havde jeg lave et sjal af, det skal jeg lave et sjal af. Og så vil jeg så kombinere det med en, fordi det er lidt for tyndt i forhold til opskriften, så vil jeg kombinere det med en tynd kit silk, jeg også havde liggende fra Gepard, men der havde jeg kun den her rest, og så synes jeg ikke lige, at jeg vil begynde at købe mere, og det er også lidt, fordi jeg jo har Frøken Sibbes gårdbutik lige over på den anden side af gaden, så der kan jeg handle på en anden måde. Og derfor så gik jeg over og hentede 4 nøgler midnatssol fra Camarose, det er denne her, lyseblå. Og den er, det er jo ikke noget med hverken silke eller mohair at gøre. Det er babyalpaka, tencel, eller hvad det hedder, og en lille smule uld. Men det er en ret god kvalitet, og den er lidt billigere end alle de der kit silk. Og ikke fordi tingene skal være billige, det er faktisk, ja, det kommer an på, hvad man skal lave. Fordi jeg synes, at de der kit silk, de er toplækre. Det kan man altså godt mærke, at det også er en god kvalitet. Men det er det her nu altså også. Så sjalet er lavet af en tråd af hver af midnatssolen og gepardgarns cotton wool 3. Yes. Og det blev der så det her ud af. Og så blev det færdigt, det lille sjal, og som I måske allerede kan se, så virker det en lille smule mindre, og det er med vilje. Det er simpelthen fordi, jeg var nok lidt sløv, fordi at jeg havde lidt travlt og skulle nå nogle flere ting, og ikke kunne blive ved med at sidde og strikke på det her sjal. Og så blev jeg enig med mig selv om, at jeg skal lige prøve at se, hvordan det bliver, når jeg ikke strikker det lige så stort som det andet, og bliver det så langt nok, så man ligesom kan sno det om halsen. Så til det her i den her størrelse, der har jeg brugt 3 af de her cotton wool. Tænker jeg, har brugt 3 af hver. Der er 2. Skal jeg se engang. Ja, der er 230 meter på sådan en cotton wool 3, og Camaroses midnatssol, den er jo, mener jeg, 200 meter på 500 gram. Så den løber lige langt, så det er 3 af hver. Hvor til, hvis det skal blive lige så stort som det grønne, så skal du bruge 4 af hver. Nå, men jeg tænkte, jeg prøver at bruge 3 af hver, og egentlig er jeg ret vild med, at det ikke er blevet helt lige så stort. Jeg kan jo godt lide at bruge det sådan her, som et halstørklæde. Og der passer det her meget godt, hvor det andet det bliver sådan noget større og mere fluffy. Så har jeg gjort det, at det grønne, og jeg kommer lige tilbage til det lysegrønne, der hænger her også, der har jeg egentlig fuldt opskriftens anvisning om at strikke på pin 5,5. Jeg skal lige se en gang. Det er strikket på pin 5,5. Og det er fordi det garn, jeg oprindeligt strikkede i, det passer til en pin 5,5. Når vi så har strikket, nu springer jeg lidt i det, jeg ved det godt, så er der det her lysegrønne, som når jeg siger vi, så er det min søster og jeg. Det er også strikket af 2 tråde, for ligesom at komme op
på samme tykkelse som det mørkegrønne oprindelige sjal. Og det lysegrønne, jeg lige har vist jer, det er strikket af en tråd Hedgehog Fibers sokjarn, altså strømpegarnen tykkelsen, og så en tråd af Midnatzonen, som jeg lige nævnte før. De er også ret flotte, ikke? og så er det strikket på pinden 5,5, og det kommer egentlig til at passe ret godt til opskriften. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik ned i pind her. Måske fordi, at jeg synes, at denne her cotton wool er en lille smule tyndere end sokjarnen. Og det er den i virkeligheden nok ikke helt. Ikke ret meget. Men i hvert fald, så har jeg strikket det her sjal på pind 4,5, det vil sige et helt nummer mindre. Og det duer altså meget godt. Det er faktisk blevet en lille smule mere fast end det andet. Fordi det er jo klart, når du kommer op på 5,5, så bliver det noget, altså så bliver det sådan lidt løst, alt efter selvfølgelig garntykkelsen. Men det gør det. Hvor det her er blevet en lille smule mere fast, men ikke for fast. Det er bare blevet ret skønt. Og med det får jeg også lyst til at sige, at når I strikker sjaler, eller det er min vejledning, eller min fif, så er det vigtigt at lige gå ind og mærke, hvordan I strikker, fordi at vi strikker jo alle sammen meget forskelligt, løst eller fast. Og også sådan afhængig af, hvad det er for noget garn, der kan være forskel på, hvordan man strikker, om man strikker med uld eller bomuld osv. Så I skal lige ind og fornemme, hvad der er skønt for jer. Så det er jo det der med en strikkeprøve. Det er vi jo i hvert fald nogen, der ikke rigtig gider, men det er i hvert fald en god idé. At gøre det. Ja, og så når man strikker sjaler, og det her sjal, kan man sige, det kan jo laves af alt muligt, og så må man lige regulere lidt, eller skrue lidt på pindetykkelse, alt efter hvad for noget garn, man lige falder over. Det kommer jeg lige tilbage til. Nu vil jeg lige gøre det her færdigt. Så er der den her lille fine kant, og det var fordi, jeg havde nogle rester af Midnatzonen. Og så havde jeg en idé om, at jeg ville lade den lyseblå, altså cottonwoolen, den ville jeg bare fortsætte med. Og så til sidst, så vil jeg lave sådan en kant, hvor jeg bare strikker ret, så det bliver retriller. Og så vil jeg tage den lyseblå midnatssol væk, og så tage en tråd af noget andet. Nu har jeg altså ikke lige mere tilbage af det, jeg brugte, fordi ja, det er faktisk solgt. Men altså, det er jo noget med at gå ind og kigge. Det kunne også være dem her at sige, nå, de er fine, det er en grå, en gul og så sådan en koral ting. Og det er jo bare rester, kan I se, sådan noget. Så da jeg kunne se, at jeg stadigvæk havde nok cotton wool tilbage til at strikke de her, måske 6 pinde, har jeg strikket til sidst med rimelig mange masker, og der skal også være nok til at lukke af. Så skiftede jeg midnatssol-følgetråden, det der fluffy noget, ud. Og så lavede jeg 2 rækker med sådan en pink-agtig en, og 2 rækker med en orange, og 2 rækker med en grøn. Og faktisk så er den grønne slet ikke midnatssol, den grønne, det er faktisk en kitsilk fra Gepard. Og det er, man kan sige, det er jo samme tykkelse, så om det er det ene eller andet, det betyder ikke så meget. Og så gik jeg ind og lavede sådan nogle små kvaster, som jeg er ret vilde med, hvor det oprindelige sjal, det er dog sådan nogle lidt lange nogle. Og det kan man jo også lege med. Men dem her synes jeg faktisk er blevet ret cute, når det er sådan nogle små fede kvaster. Så alt i alt, så er jeg ret tilfreds med det her sjal. Nu har jeg ikke så meget brug for det lige i denne her årstid, men det er blevet ret skønt. Det glæder jeg mig til at skal bruge. Yes, og jeg vil fortælle, og så vil jeg bare lige vise jer, fordi selvom jeg, altså hvad man kunne strikke det her sjal af ellers, for selvom at jeg også har vist det i den anden episode om en makake, så kunne det godt være, så har jeg lige fået nogle nye idéer. Og i øvrigt, inden jeg lige viser det, så vil jeg bare sige, at denne her cotton wool, nu er det en lyseblå, med den lille hvide streg i, den findes altså i nogle meget skønne, jeg tror der er en... Der er en rose, en meget lys rose, er sådan lidt puderfarvet, og der er også en sådan lidt sandfarvet og sådan. Der er sådan nogle, det er ikke nogle vilde farver, men der findes flere. Det er et ret lækkert farvekort, der er i cotton wool. Og jeg har på et tidspunkt lavet en video inde på Instagram, hvor jeg har vist nogle af de kombinationer, man kan lave med midnatssol og den her i nogle andre farver. De er mega skønne. Så sådan 3 nøgler, jeg kan faktisk ikke huske, jeg tror de koster 50 kroner ud eller sådan noget.
Og midnatszonen koster 45. Så det er, hvis man ikke laver det større end det her, så er det 300 kroner, og ellers 400. Det er da okay for et lækkert hjem. Det synes jeg så. Nå, men som jeg lige viste jer før, så kan man sige, at det vi jo har, når jeg siger vi igen, så min søster og jeg, har solgt rigtig meget til det her med kakkelsjæl. Det er Hedgehog Fiber Sockjørn og Midnatszonen. Og der bruger man to bunter af Hedgehog Fiber og fire af Midnatszonen. Og så bliver det lige så stort som de grønne. Det er en meget lækker kombination. Det bliver super blødt, og så kan man jo Hedgehog Fibers, nu det her er en sådan afdæmpet, en afdæmpet farve, kan man sige, hvor der ikke er så meget spil i, men der kan man jo lave de vildeste, og det kan I se, det er i hvert fald vist i den anden episode. Så faldt jeg lige over, det tror jeg ikke Lone forhandler over i garnbutikken, men hun havde noget Camarose liggende, noget Jaco, og det er ikke særlig tykt, men det passer meget godt med cotton wool, i hvert fald i forhold til, hvor mange meter der er på. Der, og de der Jaco 100% ren ny uld, det er altså en superwash. Men den er meget, den er sådan, den har det der smukke, smukke, meleret look. Den er meget skøn. Og så fandt jeg lige en midnatssol i sådan en lilla. Og altså man kan sige, det er jo begge to Camarose, så der er selvfølgelig også et farvekort, der passer rigtig godt sammen. Så der er uanede muligheder. Så hvis I finder en butik, der har både Jakuen med de her malerede, og så midnatszonen, så tør jeg ved med, at I dårligt kan vælge, hvad for det I skulle bruge. Så faldt jeg over, nu er jeg ret vild med Hedgehog Fibers, som er et firma fra Irland. De havde noget kit silk her. Sådan en lidt vild. Det er sådan en kit silk. Der er 420 meter på, det vil sige, hvis man skal lave det store sjal, så skal man altså bruge to af dem her. Men så kan man jo bytte rundt, sådan så det er ulden, eller hvad man skal sige, der sådan er ensfarvet, og så er det den her kit silk, der er farvet vildt, og så kunne de to følges ad. Det ville delen spark med også være flot. Mega flot. Så det kunne man også lave. Og der ville man også kunne bruge fire af den, to af den. Og så faldt jeg over Noro. Det har jeg faktisk ikke selv strikket så meget i. Jeg synes bare, eller jeg har slet ikke strikket noget i det, men det er mega smuk garn. Og det har Lone også over i gårdbutikken, i hvert fald nogle kvaliteter. Og denne her, det er den, der hedder Silk Garden Sock Solo. Så det er sådan lidt en strømpegarn. Det er nok lidt tykkere. Men faktisk, fordi det er så farvet, altså med alle mulige farver, der findes også i den her smukke. Jeg er lidt vild med sådan noget sort og sådan noget. Så vil jeg sige, det, man kunne godt strikke sjalet kun i det her. Og jeg tænker faktisk, at hvis man bruger to nøgler af den, jeg kan altså ikke huske, hvad den koster, men to nøgler af sådan en her, fordi der er 100 gram, der er 300 meter på 100 gram, og så bare strik derudad, så behøver man ikke to tråde. Det vil blive det vildeste sjal. Det vil blive mega smukt. Det får jeg også lyst til at lave også. Nå. Og ellers så kunne man, fordi jeg så også lige, så havde hun en månestråle liggende. Det er sådan en fin en, jeg ved ikke, om I kan se, der glimmer i. Men hvis man kombinerede de to, oh my god, det ville også bare blive mega flot. Så, ja. Yes. Og så er der opskriften, hvor kan I finde den? Den kan I købe inde på min webshop på trineernielsen.com. Der er en shop, og der kan I finde sjalet både på engelsk og på dansk. I kan også finde den på Ravelry, og så kan I også finde den i min bog, og på, den kan altså lånes på en del biblioteker, ellers så er jeg sikker på, at hvis I spørger på jeres lokale bibliotek, så vil de bestille den hjem. Og det vil jeg da blive glad for. Jeg er lige så glad for, hvis den bare bliver lånt. Men man kan altså også købe bogen inde på saxo.com, og bogen har jo en del opskrifter fra min rejse til New Zealand, og den kan I jo også høre om i en af mine episoder, hvor jeg fortæller om hele mit drømmeprojekt. Men der er opskriften altså også på en makakel sjal, fordi ja, en makakel sjalet kommer jo fra et af mine eventyr. Så det var bare en lille update på en makakel sjalet, at det kan man jo lave i alt muligt, og det lyseblå her er bare alt for skønt. Så god fornøjelse med det, og husk, at I kan altid skrive til mig, hvis I har nogle spørgsmål. Det kan I gøre hernede under i kommentarfeltet.
Eller I er velkommen til at gå ind og kigge på min hjemmeside, der kan I også få fat i mig, hvis der skulle være noget. Og til allersidst vil jeg sige, hvis I subscriber, hvad hedder det, abonnerer på min kanal her, så bliver jeg lykkelig, fordi jo flere jeg har med, jo mere kan jeg fortsætte min eventyrlige rejse ud i strik og rejser og alt til. Ha' en dejlig dag. Vi ses. Hvis selv den her gider virke, det er jo for salt air and the rust on your door. I never knew.